Altså, det skal jo ikke være en hemmelighed, at bygningen her, den ligger jo helt fantastisk ved Kongevejen i Helsingør, meget centralt, nemt at nå for eleverne. Samtidig også tæt på vandet, og bygherren har fra starten af haft et ønske om, at man ikke kunne udnytte de her tre etager, stuen første og anden sal med undervisningslokaler, men at der også var en mulighed for at kunne bruge tal til noget. Jeg hedder Martin, produktionschef i Juel & Nielsen. Vi har haft fornøjelsen af at vinde den her sag her, hvor at omdrejningspunktet var tidlig involvering. Og det var jo selvfølgelig fra start af til hele projekteringsfasen at vælge rådgivere og brugerinddragelse, kommunebehandling og selvfølgelig også hele byggeprocessen her. Tidlig involvering, er det smart? En ting er sikkert, at alle parterne skal have det korrekte mindset, og nye parter i sagen skal have den rigtige kultur ind under huden. Det tager lidt tid og kræver lidt benarbejde. Det mindset, man så opnår her, det kan være med til at skabe en meget større tolerance og en gensidig forståelse for alle parternes arbejde, og vejen til eventuelle diskussioner og tvister ligger væsentligt længere væk. En af grundene til, at vi kunne lykkes med ændringer af programmet, er jo selvfølgelig, at det er udført som et integreret byggeri, hvor vi har alle parter med i de tidlige faser. Og tit så oplever vi jo som rådgiver, at der er ikke lige så meget fokus på budgetsiden, som der er på det, som bygherre ønsker sig af funktioner og arealer. Og derved så ved at have entreprenør med tidligt i faserne, så får vi jo faktisk de friskeste budgettal, vi kan have. Vi valgte udbudsformen integreret byggeri, fordi det var en form, som vi i hvert fald følte passede godt til os. Det er en meget dialogbaseret form, som sikrer, at vores mål og visioner også kan blive til virkelighed i et samarbejde og en dialog, hvor man faktisk laver samskabelse undervejs. Jeg synes faktisk, det har været en meget ligeværdig proces også, hvor selvom vi ikke ved meget om lige præcis byggeri, jamen så er vi blevet taget enormt seriøst og alvorligt undervejs. Det er også vores penge, der er på spil, det er offentlige midler, og vi har en tidsplan, som er enormt vigtigt, når vi laver skole. Der kan vi ikke bare flytte ind når som helst, vi har nogle tidspunkter på skoleåret, hvor vi har nogle tidsslot, som skal overholdes. Det har også været rigtig vigtigt for os, hele tiden at kunne arbejde med det i den proces, vi har været igennem.